Hvad er miljøvaredeklaration? En miljøvaredeklaration, eller IPD, dokumenterer et produkts klima- og miljøpåvirkning. Hvilke faser er der i en IPD? Grundlaget for en IPD er en livscyklusanalyse, eller LCA, hvor produktets miljøegenskaber kortlægges fra vugge til grav. En miljøvaredeklaration opdeles i produktets fem livscyklusfaser, som fremgår af modellen her. Hvad kan en IPD bruges til? IPD'er bruges typisk i forbindelse med bygningscertificeringer, imødekomme udbudsmateriale, produktudvikling og produktionsoptimering, markedsføring. Er der forskellige typer IPD'er? Der findes to typer IPD'er. Produktspecifikke IPD'er og branche-IPD'er. Derudover har vi en IPD-generator til projektspecifikke IPD'er. Hvordan laves en IPD? Størstedelen af indholdet i en miljøvaredeklaration stammer fra den LCA, som udarbejdes på baggrund af data indsamlet i virksomheden. Med de beregnede resultater udarbejdes selve IPD'en, som herefter skal verificeres, inden den kan offentliggøres. I Energy Solution hjælper vi dig med hele processen og udarbejder både LCA og IPD.